DNA det er noget, alle levende celler har, og det er det, der ligesom er ansvarligt for den pågældende celles arvelige egenskaber. Det samlede DNA, som man har i kroppen, som mennesker har i kroppen, eller som træer og blomster har i deres celler, kaldes også for genom. Og det her, det er et billede af en eukaryot celle, det vil sige, at det er en dyrecelle eller en plantecelle. Den eukaryot celle, den er kendt ved, at den har cellekerne, som er den der, og det er herinde, DNA'et det ligger. Inde i den her cellekerne, der ligger der kromosomer, som består af oprullet DNA, og det er de her blå streger, som er oprullet rundt om nogle proteinkugler, og det er så de der gule. Mennesket har 46 kromosomer, som er delt op i par 2, hvoraf et af de der par, det bestemmer hvilket køn vi har, og resten, det er det man kalder autosom. Det her, det er et stykke af DNA-strengen, og det der er indrammet her, det kaldes et gen. Fordi et stykke af en DNA-streng, som koder for en bestemt egenskab, det kaldes for et gen. DNA det er opbygget, så det lidt ligner sådan en trappestige, hvor trinene, hvis man kan sige det sådan, de består af baser, som man kan se der, og som er lidt større herovre. Man kan sige, at DNA egentlig er opbygget af en fosfatgruppe, som er det her, der er lige her, og deoxyribose, som er et sukkerstof, som sidder her, og en base. Og baserne i en DNA-streng, de sidder sammen på sådan en måde, som er bestemt af det, der hedder baseparingsprincippet, hvor basen adenin kun kan sidde sammen med basen, der hedder tynin, og basen guanin kun kan sidde sammen med basen, der hedder cytosin. Og de her baser, det er sådan nogle molekyler, som laver hydrogenbindinger med hinanden, hvor adenin og tynin, de laver 2, og cytosin og guanin, de laver 3. Og det er sådan DNA er opbygget. Hernede har vi et billede af proteinsyntesen. Og protein, det er opbygget af 20 forskellige aminosyrer, som man kan bygge i anførselstegn, som er sat sammen på en bestemt måde. Og det er DNA'et, der bestemmer, hvordan de her aminosyrer de sidder. Og som vi så lige før, så er DNA dobbeltstrenget, det vil sige, at de har 2 af de der snoede strenge. Og et gen, det var som nævnt et lille stykke af den her DNA-streng, som koder for et protein. Og den ene af strengene, den kaldes for den kodende streng, det er den her, og den anden, den kaldes for skabelonstrengen, og det er den her med. Og de her baser, som man kan se her, som er beskrevet med de der bogstaver, de sidder i en bestemt rækkefølge, som bestemmer, hvordan det her proteins struktur er. Og proteinets struktur bliver bestemt, når DNA-koden bliver oversat til protein via det, man kalder RNA. RNA, det minder egentlig om DNA, bortset fra, at det er enkeltstrenget, og det kun er én streng. Det her, det er RNA. Desuden er basen tyranin skiftet ud med basen U i stedet for. Det, der sker i proteinsyntesen, det er allerførst, at cellen modtager et signal om, at der skal dannes et eller andet bestemt protein, og så åbner DNA-strengen sig. Og DNA'et, det bliver så oversat til det, der hedder messenger-RNA, ved at de her RNA-nukleotider, de bliver sat på DNA'ets skabelonstreng, sådan at der ligesom bliver skabt en ny, kunne man næsten sige. Så de kommer til at sidde i par her i stedet for. Og så lukkes DNA-strengen så igen. Og det der messenger-RNA, det er RNA's udgave af et gen, egentlig. Og oversættelsen til det, der hedder messenger-RNA, det sker i cellekernen, hvor RNA'et det bliver transporteret ud af cellekernen og ud i det, som hedder cytoplasmaet.
som man kan se her. Og her, der ude i cytoplasmaet, der ligger der nogle ribosomer, og de oversætter det her messenger-RNA til proteiner. Og 3 af de her baser, som bliver kaldet nukleotider, 3 af dem, de koder for en eller anden bestemt aminosyre, ligesom man kan se her. Og 3 nukleotider kaldes desuden også for en triplet. Ribosomerne derude, de oversætter hver af de her tripletter i messenger-RNA'et til det, der hedder transport-RNA, som er det, man kan se hernede, hvor hver eneste triplet det bliver sat sammen 3 og 3, og der så kommer en aminosyre på, som passer. Og aminosyrene de bliver sat sammen i sådan en lang kæde, hvor der kommer en ny aminosyre på, for hver tredje lille base, efterhånden som de der tripletter de så bliver oversat, og på den måde der bliver proteinet dannet. Og når det her protein det så er blevet dannet, så bliver det frigjort og bliver bearbejdet af enzymer, som findes i cellen, indtil det får sin endelige struktur, som ser sådan der ud. Og det er sådan proteinsyntese fungerer.